Per? Per? Ja. Hvad dag er det i dag? Den 6. juli. Og hvad er der med den dag? Ja, det er sgu min fødselsdag. Hvor gammel bliver du? 72. Milde Macron. Det er sgu da ikke ret meget til dig. Nej. Det bliver sket, når vi skal fejre 10 år oveni nu, ikke? Hvor gammel er du så? Ja, så er jeg sammen blevet 82. Og så 10 år mere. Ja, 92. Og så når du kommer i avisen og får et brev fra dronningen, Ja. 10 år mere. Ja, Hvor gammel er du så? 102. Og så har du det ligesom kineserne. Ja, Så lægger vi 10 år oveni. ja. Ja, 112, og så stopper vi der. Sidder vi så på et plejehjem og fletter fingre? Nemlig. Skal der være udsigt over vandet? Ja, udsigt over vandet. Eller skal vi have lidt mere gang i den og bo i København? Så vi kan gå ud og svinge træbenet det ind kunne da imellem. godt være. Det kunne godt være. Det kunne godt være. Skal vi det? Ja, det kunne Vi da tager godt. sgu ud og svinger træbenet.